Ja. Vi skal smage på chili i dag, mig og Christoffer. Desværre. Og for at bevise, at vi ikke snyder med, at det kunne være en peberfrugt eller noget, så har vi den inde i pakken. Nej, det skal ikke koste til. Så. Det kan se det. Så Christoffer ved ikke, hvorfor han er sådan, men han er lidt nervøs. Og det er jo en frugt, som fætter her. Så den skal dyppes i vand. Det er så jeg tit ikke Claus gjorde. Så. Er du klar? Ja, der er bunden. Jeg dypper den. Ja, der er bunden, Mathias. Den her? Ja, okay. Link. Skal vi lige den der spids af der? Øj, nej. Og så skal vi en halv år, fordi at ja. Nej, det er svensk. Jeg skal jo gøre det hele her. Okay. Ja, rolig nu. Okay, og du skal lægge mærke til, at det smager meget af frugt. Jeg skal lige have noget mælk klar endnu. Nej, det må jeg. Jeg skal hjælpe. Og den der første drikker mælken. Og det er nok lidt noget, vi burde isætninger i, hvis vi gør det godt. Den der først drikker mælken har tabt. Okay, jeg skal lige stille mig. Nej. Ikke nu. Okay. Mandighedstesten skal det til at begynde. Den lugter dejligt. Okay, den dufter faktisk lidt af peber. Ja. Skal vi spise hele? Ja, nej, okay. Skal vi spise halvdelen først, og så spise resten til? Ja. Okay. Og du skal huske at tygge den godt, ellers så kan du dø. Nej. Okay. 3. Og du skal spise den. Okay. Og du skal spise den. Jo. 3, 2, 1. Du må ikke en skide vand. Jo. Ja, det smager meget frugt. Det smager smart. Det er bare så hurtigt stærkt. Gør have mere. Nej, jeg har fået nok. Træk den. Fint og så. Det går ondt lige her. Ja. Og det går... Drik nu noget for helvede. Nej, jeg kan ikke op. Det er simpelthen det. Og når det er derfor, du har taget noget fast. Og det hjælper, Mathias. Ja. Ja. Det begynder at gå over nu. Ja. Det var nu et sted, fordi der er noget så fast. Det her, det skulle ikke ligesom spise tomat. Ej, det går ondt i ørerne. Ja, det kan faktisk virkelig ondt. Kan du ikke drikke noget? Nej. Det smager meget af frugt, som du sagt. Det er ekstra.
Ja. Jo, bitch, Asling har ikke ondt længere i mine. Nu har han jo drukket af. Han har drukket. Det nu må jeg gerne drikke. Ja. Nu går det lige. Den er sådan lidt sødlille. Det smager sådan lidt af sukker. Hvordan synes du det? Hvordan synes du sådan smager? Kom nu. Har jeg glemt noget? Jeg føler faktisk, at jeg virkelig har glemt noget hernede. Ja, det er virkelig den shit. Nå, hvad synes du sådan smager? Ej, det er ondt. Det smager af lort. Det smager af helvede. Det smager klamt. Det smager ikke stærkt. Ej, jeg vil dø. Nu kommer det igen. Dejligt med mælk ind i munden. Og så når mælken er kommet ud, så pludselig slår man er ved at dø. Det er godt, at jeg ikke får mælk sådan her. For jeg så tror jeg, at det er griset. Hvad for noget? Hvis du slår det, så ikke. Ej. Hvad fedt, jeg skal dø hele tiden. Ej, jeg kan ikke. Det er ligesom at tage læben med. Det kan stadig ondt lige her. Nå, hvis jeg overhovedet nogen, jeg kommer til at se det her. Hvis der er nogen, der kommer til at se det her. Jeg tror, jeg bliver handicappet. Så vil jeg rulle det kæft. Og det være med at spise sådan her. Det kan godt være, at den ikke var så stærk, men jeg synes, Tilly er stærk. Så fuck jer alle sammen og siger, vi kan gå på. Synes lidt med, den smager dejlig. Af frugt. Det smager lidt af vandmelon. Vandmelon lige nu. Jeg vil også spise vandmelon lige nu, faktisk. Det smager af lort. Det kan godt være, at det er godt i en kødret, hvor man ligesom skal sådan her i sådan en hvor man har... det smager faktisk ikke særlig godt. Du føler sig med en læge med kummen er ved at røge af. Jeg er lige her. Lige her. Og det kan bare være der hele tiden. Det virker over ved mig nu, så jeg overvejer lidt at spise den her. Hold kæft, det er en tyk fætter. Ja. Skal jeg give den til min storesøster? Prøv godt at spørge mig, at peber. Ej, det er skrald sådan der. Nu begynder det at lugte til det. Du tror ikke en skid med. Du tror ikke en lille hvid her. Men jeg vil sige, at der var noget, der sad fast
i selve ganen på mig af. Det smager dejligt. Er du også? Det tror jeg skal lidt mere. Spis noget mere, din. Når du tager vin ud. Skal du ikke have noget mere? Nej. Jeg siger det. Det var lige lidt for hårdt, den der. Det så ud, der sad på min gane, ikke bare sådan. Det føles som om, at der er nogen, der stikker kniv op. Hold da. Ja. Hvordan kan du knæse dem? Ise, Ja. det ved jeg ikke helt. Det smager fint. Jeg så også lige hurtigt bare ud af pappa. Det er at sige, det kommer til at bruge lidt. På stedet for mig. Der er sådan en strømsvigt i mit hoved. Det kan stadig ondt. Så er jeg glad for, at jeg lægger hende der i suppe. Giv lige noget mere den. Jeg tror det er fordi alle kerner nu, jeg kan blive ved med at spise det. Skal du ikke have det? Nej. Jeg har væsset. Det er lige Prøv at klø dig i øjnene lige nu. Nej, tak. Det går nok. Ja, den er modbydelig. Fy for satan, det. Gør det ondt? Det er ondt lige siden. Det er lort. Det er som det hele det går sort for mig nogle gange. Det ja, og hvis man så ikke kan lide chili, som Christoffer ikke kan, så skal man ikke spise det. Hvor har du egentlig ondt henne? Det er over hele i munden. Mathias? Nej! Okay. Prøv bare at spise den her kerne så. Nej, jeg skal ikke nyde mere af den kerne og alt det der. Det kan godt være, at jeg skal spise den her. Skal du spise den koggo? Jeg skal ikke der. Jeg er ikke god på. Du skal spise det hele. Hvad? Du skal spise det hele. Kan lige kun stå. Ja, så siger hun med at peber. Nej, du spiser det sidste, Mathias. Ja, jamen så dør jeg. Vi skal have et halvt år. Nej. Nej, Mathias, jeg vil ikke mere. Nej, Mathias, du skal godt dem der. Du skal have alle kerner ud. Du får selv lov til at vælge, hvad for en af dem du vil have. Hvor er du elsker? Venstre, men jeg ved ikke, jeg vil ikke. Ja, kom nu. Så tager jeg den.
Der er jo en helvedes masse kerner herinde. Ja, det er derfor den hedder... Kærnekarl. Jeg tror ikke den har noget navn. Kærnekarl. Mathias Kærnekarl, hovedbruden. Ja. Den er bare rød. Den er bare rød chili. De tømmerstrikker vi har vendt tilbage. Fuld. Hvad laver du med det? Jeg tror ikke, du synes, det var særlig stærkt. Nej, der er ikke mere vægt tilbage. Hvad er det? Nå, men skal vi sige, det var det? Min røv syder. Skal vi sige, det var det? Jeg tænker, det var lang tid. Hvad vent lidt. Det var så alt fra tidsmanden i dag. Jeg har mistet hele mine alle mine smagsløg. Men er du klar til at slukke? 3, 2, 1.